Vi så mange gode fremlæggelser rundt omkring i Viborg. Her ser vi blandt andet gruppen, som fik opgave og besked på at fremlægge om Viborg Domkirke. Vi så mange flotte blomster rundt omkring i Viborg. Her ser vi nogle flotte planter, som man engang troede var helbredende. Ved juletorvet så vi en statue, der forestillede Margrethe den Første og Erik af Pommern. Mellem Parken Borgvold og Parken Bibelhaven var der en flot sø, og der var også nogle meget flotte statuer. Vi skulle gå langt mellem de forskellige steder, når vi gik rundt i Viborg. Der var god stemning rundt omkring. Mor i kalkminerne. Hvad synes du var det allerbedste ved lejrskolen? Nok Mønsted Kalkgrupper. Hvorfor var det, at Mønsted Kalkgrupper var det allerspændendste og det bedste? Altså, hvad var det, der gjorde det så spændende og så godt? Jo, fordi der var en masse flagermus, og de flagermus, de kunne finde på at fylde eller tisse på dig. Og det kunne være virkelig sjovt, hvis det skete på i stedet, men desværre så skete det ikke. Men det var alligevel sjovt, fordi der var en chance for, at det kunne ske. Så det var ikke spændende overhovedet, det var kun sjovt. Ja. Okay. Altså, hvad synes du alt i alt om lejrskolen? Det er ikke godt. Hvordan godt? Bare godt. Bare godt? Ja. Ja, sådan lød det fra Tobias Ballerslev Nielsen, eller hvad fanden det hedder. Tak for i dag. Vi ses. Peace! Svømmehallen. Hvad var det, der gjorde svømmehallen så god, og hvad var det, I synes, der var sådan enten spændende eller sjovt ved at være i svømmehallen? Det var nok... Altså, det var nok det hele. Ja. Da vi legede det der fangelej noget, vi lavede. Så altså, I synes, det var sjovt at være i svømmehallen, fordi at I lavede fangelej, og hvad ved jeg? Ja. Altså, hvad synes I i alt? Altså, hvordan synes I, lejrskolen var? Det var god, altså det var ikke til nogle steder. Nej. Det er ikke noget, man kunne frygte med vores klasse. Altså, mener I det på den dårlige måde? Ja. Okay, jeg skulle bare lige være sikker. Ja, det var det fra de to skønne piger her. Vi ses. Peace! Hej Nicolas. Hvad synes du var det aller fedeste ved lejrskolen? Og kraftigt svømmehallen. Svømmehallen, nej.
Det var da Theodor blev stukket af en vips i sin seng. Det var det vildeste. Var det da Theodor han blev stukket af en vips i sin seng? Ja, for fanden. Var det midt om natten? Det blev aften. Sejt. Ja, Hvad synes du, det var, der gjorde, at det bare var så fedt og så sejt og så god en oplevelse, at Theodor blev stukket af en bil eller en vips? ja, tak. Nu hedder det. Nej, det er selvfølgelig. Det var fordi, at Tobias han skrællede grinede, ikke? Så tårligt flød. Og Frederik gør han også. Og Theodor han skreg som en lille pige, og så var det og næse, så tænkte jeg sådan, fuck jer alle sammen. Gik det så ud i værelset? Nej, det var ikke på det tidspunkt. Så det var sådan midt om natten? Det var midt om aftenen, der var vi selv til 9:30. Det er et noget tidspunkt. Yep. Altså, hvad synes du i det hele taget om lejrskolen? Lort. Lort? Lort. Hvorfor? Lort. Hvorfor lort? Det er simpelthen så kedeligt. Bare rejse, fucking rejse. Altså, vi har nok rejst mere tid, end vi har været på lejrskolen. Det vil jeg give dig ret i. Ja, men så du synes altså, at lejrskolen den har været dårlig? Ja, den er rimelig dårlig, synes jeg. Jeg synes godt, den kunne være bedre igen på mange punkter. Med at vi bare tog flyveren og helt bare sådan en lille klasse, altså. Men altså, du synes ikke, det var sjovt i mønstrede kaldgrupper og svømmehallen? Og... Svømmehallen og det der med Theodor og det jeg læste, det er nok været det sjoveste. Det der med flagmusen og osten, det var sådan... Det var bare sådan, jeg har ikke mere. Kære mor, jeg kan godt lide muffins. Ja, tak for det. Det var så det fra Nicolas Sander Hensbøl, som fuck jer alle sammen. vi ses.